Hvad laver du? Vil du have gul popcorn I den der? i den her? Hvad fanden har du lavet? Gul popcorn. Oh my god. Hallo, vi laver lige sådan en... Vil du se? Okay. Først kameraet. Det var det. Se. Har du puttet guldstøv i? Ej, Lian! Hvor fuck var det guldstøv? What the fuck? Mere. Vil du have mere? Vi laver lige Vil du have noget mere? playback. Vi laver lige playback. Hvad det fuck du skal... Hvordan, okay? Vil du have mere? Spær det bare en hurtigt. Men hvor er saltet? Er det salt? Er det godt det bedste af det kul? Prøv at se, det er guldstøv. Vent lige lidt. Altså, det er guldstøv, det der. Det er det der guldstøv. What the fuck? Jeg skal bare lige have noget. Jeg skal bare lige have noget. Hvad er det? Jeg skal bare lige have noget af det her. Guldflakes. Hvad er det? Nej, ikke det der, ikke det der. Det her, det der skal jeg lide. Men Lian, jeg laver lige en plan back. Jeg ved ikke fuck, hvad det hedder. Jeg laver lige en replay, hvordan Lian lavede det der popcorn. Okay? Altså, det var playback, hvordan Lian lavede sin popcorn. Jeg har noget. Aldrig må det. Jeg har noget. Så bare vent. 3, 2, 1. Du kan sejle ind. Giv mig det. Jo. Giv mig det. Nej, nu. Mere guldstøv. Lian, du må ikke bruge alt, fordi mor skal også have noget. Det skal hun ikke. Hun skal. Smager godt. Kun for det guldstøv. Ja, din dum pap. Ej, men få. Ad, hvad? Kom. Du har puttet salt i. Det smager med salt. Ej, Lian, giv mig nogen. Right here, right now. By the way, husk abonnent, like and subscribe, fordi mig vil lave de der mærkelige videoer igen. Ikke? Ikke? Abonnent, like and subscribe, vi laver de der mærkelige videoer. Jeg har ikke lavet rigtig mange, fordi mine ben. Det er da fucked up. Bye.